Hvis du er kvinde og tager p-piller, har du formentlig enten selv prøvet eller hørt om nogen, der en gang imellem springer p-pillepausen over og dermed slet ikke får menstruation. Det er ikke helt entydigt, om det er godt eller skidt at gøre, men hvad skal man være opmærksom på, hvis man pynter på at springe sin pillepause over? Det kigger vi lidt nærmere på i dagens udgave af Skønhedslaboratoriet. Inden vi springer til svaret, skal vi først lige have styr på, hvorfor kvinder i det hele taget får menstruation. Menstruation er den blødning, som kønsmodne kvinder får en gang om måneden, hvis de ikke er blevet gravide, og det er slimhinden i livmoderen, der giver blødningen. Når kroppen begynder at forberede en kvinde på graviditet, så vokser slimhinden i livmoderen så større og tykkere, og det gør den, fordi der skal kunne sætte sig et æg fast i livmoderen. Det er hormonet østrogen, der står for den her proces. Hvis ægget ikke bliver befrugtet, og kvinden dermed ikke er blevet gravid, jamen så skal slimhinden ikke bruges til noget alligevel, og derfor så træder et andet kvindeligt kønshormon, nemlig progesteron, som er et gestagenhormon til, og skubber slimhinden ud. Og det er det, vi kender som menstruation. Derefter så går kroppen i gang med at opbygge en ny livmoderslimhinde til den næste ægløsning, og dermed gentager cyklussen sig. Hvis en kvinde tager p-piller, så sættes den her cyklus helt ud af funktion, og signalet mellem hjernen, æggestokkene og livmoderen afbrydes. Det betyder, at der ikke længere bliver produceret hormoner naturligt, og kvinden får i stedet hormonerne igennem p-pillen, både i form af østrogen og gestagenhormoner. I den naturlige cyklus har kvinden som sagt svingende niveauer af østrogen og progesteron, der hver især sørger for at træde til, når en ny slimhinde skal opbygges eller afstødes. I p-piller forholder det sig lidt anderledes, fordi de indeholder nemlig både østrogen og gestagen, som kvinden så dermed bliver udsat for konstant. Kroppen modtager altså både signaler om, at slimhinden skal vokse sig større, men også, at den ikke skal. Og det resulterer altså i, at slimhinden ikke vokser sig så stor, som den ville gøre under en naturlig cyklus. Når kvinden så holder en pause for p-pillerne, som de jo er designet til, at hun skal gøre, så falder niveauerne af østrogen og gestagen, og hun får sin blødning. Men fordi slimhinden jo er mindre, så vil menstruationen også være mindre kraftig, så det vil mange opleve at få på p-piller. Og fordi blødningen vil være mindre, så vil den også være mindre hård mod kroppen, og det vil også nedsætte risikoen for menstruationssmerter. Hvis man derimod vælger ikke at holde pause fra p-pillerne, så vil hormonniveauerne ikke dale, og dermed får man ikke nogen blødning. Til gengæld kan man måske opleve at pletbløde, fordi slimhinden forvokser sig så stor, at kroppen selv begynder at afstøde den. Det er svært at sige entydigt, om det er en god idé at springe sin menstruation over, fordi der faktisk ikke er særlig mange videnskabelige undersøgelser på området. Nogle gynækologer mener, at man bare kan springe menstruationen over, så meget man overhovedet har lyst til, uden det vil påvirke kroppen. Men de to forskere, vi har talt med, er lidt mere tilbageholdende. De er begge to enige om, at der ikke burde ske noget, hvis du springer din menstruation over et par gange, men der er lige nogle ting, man skal være opmærksom på. Den ene ting, man skal være opmærksom på, handler om brystkræft, fordi den konstante hormonpåvirkning af østrogen og gestagen, man får ved hele tiden at tage p-piller, kan muligvis udgøre et problem. Forskning har vist, at kvinder i overgangsalderen, der får tilskud af østrogen og gestagen i en længere periode for at mindske nogle af generne ved overgangsalderen, har større risiko for at udvikle brystkræft, fordi de er under konstant hormonpåvirkning. Og det er jo faktisk lige præcis det, der sker, hvis man ikke holder pause fra p-pillerne. Derudover viste et dansk studie for nyligt, at der er en lille øget risiko blandt p-pillebrugere for at udvikle brystkræft. Om der er en yderligere øget risiko for at udvikle brystkræft, hvis man ikke holder p-pillepauser, det ved vi simpelthen ikke. Den anden ting, som forskerne er lidt bekymrede for, er, hvad der sker, hvis man ikke får afstødt slimhinden, som man jo ikke gør, hvis man springer sin menstruation over. Hos kvinder med sygdommen PCO, som blandt andet medfører, at man ikke får en regelmæssig menstruation, så har forskere observeret en øget risiko for at udvikle kræft i livmoderhulen. Om det samme gør sig gældende, hvis man har en uregelmæssig menstruation, fordi man vælger at springe den over, er vi ikke helt sikre på, men det er i hvert fald noget, forskerne er bekymrede for. Hvis du sidder og freaker lidt over, hvor mange gange vi har sagt kræft i den her video, så bare rolig. Vi gør det kun, fordi der som sagt ikke er evidens for, hvad der sker med kroppen på den lange bane, hvis man springer sin menstruation over. Det betyder altså også, at forskerne er lidt tilbageholdende med deres anbefalinger. Det kan jo sagtens være, at det er helt fint. Men hvad gør vi så, når vi mangler videnskabelige resultater, men har brug for et svar her og nu? Ja, så bruger vi vores sunde fornuft, og her kan forskerne heldigvis også hjælpe. Der er formentlig ikke noget i vejen med at springe en menstruation over her og der, så hvis du står og skal på badeferie, og din menstruation falder lidt uheldigt, så don't worry. En tommelfingerregel er dog, at det er en rigtig god idé at få afstødt slimhinden cirka en 4 gange om året, det vil sige, at du får din menstruation hver tredje måned. Hvis du får din menstruation en gang imellem, så har du desuden også bedre mulighed for at holde øje med, om du ved et uheld skulle være blevet gravid.
Et sidste råd herfra er, at du altid bør tage en snak med din egen læge, før du begiver dig ud i p-pille-eksperimenter, fordi vi er alle sammen forskellige. Tusind tak, fordi du så med i dag. Jeg håber virkelig, at du kunne bruge afsnittet, og vi glæder os til at se dig igen i næste uge. Skønhedslaboratoriet er produceret af videnskab.dk og støttet af Nordea-fonden. Vi får vores viden fra forskere og fagfolk, og som altid kan du finde kilder i beskrivelsesboksen.